så får vi lige noget mere med på egen film. I må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube, og jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare, så I ved det. Men nu ved I også, det er vildt glad, hvis I likede alle mine film ude på YouTube, og hvis I gjorde det med det samme, når I fik tid til det. Vildt med Alex som udgangspunkt. Super fed klang, du har. Jeg synes, den her gang virkede det mere gennemarbejdet, faktisk. Mm. Fordi du har sådan lidt det der sjove, lidt uengagerede fremtoning på en eller anden måde. Sådan, men det er jo det, der gør dig cool. At du kører dit eget trip, der helt klart klæder næsten ligegyldigt, hvad man putter udenom. Mm. Men jeg synes faktisk, at det var en fed mørkere. Jeg ved ikke, om det er et eller andet remix, eller I selv har lavet det. Helt op fra bunden, det synes jeg faktisk, klædt nummeret har gjort det mørkt og spændende. Jeg havde forventet og troet, at du ville lave en helt ren akustisk version, som vi stadig har til gode. Men jeg synes, der er upåklageligt dejligt fed stemning. Nå. Du kommer ikke tilbage. Du kommer tilbage til os, for jeg synes selv, at du havde eksisteret meget, virkelig meget engagement under din auditions og bootcamp osv. Og fint nummer og fedt arrangement. Det er meget fint. Og med en meget feminin lovkammeragtig smuk klang, som jeg hele tiden har påpeget, og som også kommer til udtryk her. Og den har vi fået tilbage, og det er sådan, at det ikke skal være. Ikke? Det